Velkommen til, og dejligt du har lyst til at følge med på vores tur rundt i Marokko. I sidste film forlod vi kysten og er nu på vej mod Zagora og ørkenen. På vejen fandt vi det her smukke overnatningssted helt alene og med en fantastisk ro, og næste morgen kunne vi køre videre i solopgangen. Vi har besluttet, at bilen skal have lidt opgraderinger i Zagora. Efter Zagora kører vi ud i Saharas sand. Det bliver fedt, så hold fast og se med. Vi fik lige tanket lidt her på vej mod Zagora. Og her i baggrunden, lidt længere ude, jeg ved ikke om man kan se det, men helt ude i horisonten, der kan man se, at der er sne på toppen af Atlasbjergene. Men det er koldt herude. Jeg har også taget huen på. Der var 5 grader her i nat. Så på med huen og de lange ærmer. Nu fortsætter vi så ud mod Zagora. Hvis nogen af jer er i tvivl om, hvem det er, der bliver sendt ud af vognen for at optage de her klip her, så er det mig. Og jeg er lige på vej tilbage. Peter han holder og venter på mig der. Ja, sådan er YouTube-livet også. Vi var lige inde i en lille by her på vej til Zagora, hvor jeg lige ville hoppe ind og købe lidt brød, vi skulle have med til frokost til lidt senere. Men så var der en herinde, som lige hævde lidt fat i mig. Han ville gerne have skrevet et brev på engelsk til en læge, der havde været hernede en gang, hvor de havde fået en masse medicin og tøj. Så han ville gerne sende et takbrev. Så nu skulle jeg lige gå ud og hente Rebecca, som sad ude i camperen, så vi kunne få et kop te derinde. Jeg kunne egentlig ikke rigtig få sagt nej til det. Jeg prøvede godt nok nogle gange og sagde, at vi skulle videre til Zagora, og vi havde travlt og alt det her. Men han insisterede på, at vi skulle have en kop te, så jeg må ud og hente Rebecca, og så må vi lige ind og have en kop te sammen med dem. Wait. Oh. Så jeg kan dække til. What do you say? Where do you go? Oh, where my eye goes. Oh. Okay, like this. Okay. Thank you. But we have to remember both of them. So, thank you in verbal language is Danamer. Danamer. In Arabic is shukran. Shukran. Bisaha. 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 Water something. Water something. Okay. Vi er lige holdt ind til siden efter det her besøg og skal have noget frokost. Og jeg tænker lige, at vi skal tage en opfølgning på det, fordi vi stoppede jo med at optage. Så skete der det, at de viste os nogle rigtig flotte smykker i øvrigt, nogle sølvsmykker. De blev meget insisterende på, at vi skulle købe nogle af de her smykker her. Så lang historie kort. Vi sagde nej tak til at købe nogle af de her smykker her. Så ville de jo selvfølgelig have, at vi bare skulle donere nogle penge, men på det tidspunkt, så går det jo nok op for os, at det er jo ikke sikkert, at der er en børneorganisation, og i virkeligheden var det måske lidt et scam for at få os ind fra gaden og se, om de kunne enten sælge noget eller få nogle penge ud af os. Vi bliver ret hurtigt låst ud af den her butik igen, og de vil forsøge til allersidst at se, om vi ikke bare har nogle småpenge, noget medicin til børnene, og til sidst så vil de høre, om vi ikke har noget vin, og det har vi selvfølgelig ikke. Vi havde ikke lige antennerne ude. Det var en sjov oplevelse, og det er vist det, man kan sige om det. Nu skal vi have noget frokost. Og vi kører lige ind i Zagora, og der blev vi faktisk fanget næsten med det samme af en fyr på knallert, som spurgte, om vi skulle til den her mekaniker her, vi faktisk har lavet en aftale med Zagora. Det skal I nok komme til at høre lidt mere om. Og vi var blevet lidt advaret om, at vi godt kunne blive fisket lidt på vejen af andre, der gerne vil have os ind til deres garage.
Men jeg kan genkende ham her fra Instagram. Jeg har set nogle fotos af ham, så jeg tænker, den er god nok. Så vi følger efter ham, og Peter har også sat GPS'en, så vi kan jo se, om vi ender det rigtige sted. Jamen, så kom vi frem til den her garage, Eriki Garage her i Zagora. Og ja, det er sådan et værksted, der laver alt på autocamper og pickups, og specielt dem, som kører overlander og kører ude i ørkenen. Det refererer de rigtig meget med fjeder og alt muligt andet på. Så den er vi blevet anbefalet i forhold til de små projekter, vi havde på vores camper. Så nu vil vi lige tage en snak med dem omkring det, og se, hvad vi kan finde ud af. Så får vi lige se sammen med mækkerne. Morty. Yeah, we take tea from Morty. people from Denmark. Yeah. Cheers. Hey, skål. Skål. Bisaha. Skål. Bisaha. Bisaha. In Denmark, skål. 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 Kan man godt skåle i te? Kan man ikke det? Man kan skåle i hvad som helst, man kan drikke. Nå, godt. Godmorgen her fra Zagora. Så er det dagen, hvor vi skal over til Eriki Garage her i Zagora og ordne de ting på camperen, som vi lige skal ordne. Så jeg har lige brugt lidt af morgenen på at få tømt det, vi har på ladet, som vi lige kan se her bagved. Og så har vi lige fået hævet boksen, så nu er vi klar til at køre til garagen. Så er vi lige kommet herover til værkstedet, til garagen her, og vi starter jo stille og roligt op. Det er også Marokko, vi er i, så vi skal lige have snakket lidt, og der er også lige kommet nogle official for det her African Ego Race. Så de får også lavet nogle af deres køretøjer her, kan jeg næsten fornemme. I skal prøve at se lige om lidt. Der kommer et køretøj, som er skabt til at køre i sanddunsene. Mens Peter han er inde og får lavet bilen, så er jeg kommet ind i forretningen her ved siden af. Og de samler alle mulige forskellige styles fra berber og de gamle jøder og arabisk og kultur, alt muligt. Altså, og det er virkelig sådan en lille skattekiste herinde af alle mulige spændende ting. Altså jeg synes jo, det er super spændende at gå og kigge på det her. Så I kan jo lige kigge lidt. Jeg har jo fundet noget, jeg godt kunne tænke mig, men det er godt nok frygteligt dyrt. Jeg ved ikke, hvor mange penge Peter han kommer til at bruge på bilen, men vi må se. De har rigtig mange smykker, men så har de også bare alle mulige små ting. Her er aberne, der ikke kan se og ikke kan høre. Det er sjovt. Og måske det skarpe øje kan se, hvad jeg allerede har luret. Ja, se der. Der står de her fine gamle kaffekværne. De er så flotte. Og der er faktisk en mere heroppe. De er rigtig flotte. De er håndlavet, meget tunge. De er også ret dyre, men de er flotte. Men der er simpelthen alle mulige ting. Men jeg ved ikke, kan jeg få lov at bruge nogle penge herinde overhovedet? Er du ved at købe dig fattig? Jeg ved ikke, hvor mange penge du bruger på bilen. Jeg bruger alle pengene inde ved siden af. Du bruger alle pengene? Inde på værkstedet. Og hvad er der kommet nyt til, eller hvad? Der er kommet lidt nyt til. Nå, Det skal I nok høre mere om. Ja, spændende. Altså laver de noget, eller drikker I bare te, eller drikker de bare te? Vi starter lige ved te. Der er nogen på vej, der skal komme en eller anden sted fra lige ordne noget af det, vi har snakket om. Okay. Og så skal vi også have lavet lidt med fjederne. Ja, Vi skal lige have lagt en ekstra bladfjeder ind. Det skulle gøre, at vi har lidt mere bounce, eller lidt mere affjedring, når vi kører med boksen. Så det er lige kommet med på listen. Okay. Så lad os se. Ja, jeg kan godt høre, der bliver ikke penge tilbage til mig i hvert fald. Så vi er småpenge. Så er det i fuld sving her på værkstedet. Nu har vi lige fået taget bladfjeder der i begge sider. De ligger lige ude foran derude og er lige blevet spulet en gang og rengjort. Så skal der lige se en ekstra lag ind på dem. Det tror jeg, de får ordnet ude i byen. Og så kommer de tilbage med dem hertil. Og ellers så kan man bare se, nu holder bilen her bare, hvor der ikke er nogen bladfjeder på. Vores air suspension, det hænger bare lige op i luften.
De hviler ellers normalt nede på bladfjederne. Så nu får vi lige styrket undervognen en gang på bilen, så den gerne skulle affjedre endnu bedre, end den egentlig gør i forvejen. Den kan godt være en anelse hård, når vi har boksen ovenpå. Så det bliver spændende at komme ud og køre med den, når det bliver sat på igen. Så får vi lige justeret de sidste på bladfjederne. Det bliver lige klaret her på fortovet med en stor hammer og en armbold. Nu vil vi prøve at se her, hvor vores boks ikke er på, at den står en del højere, når der ikke er noget belastning på ladet. Det her, det er ham, der har lavet vores fjeder på baraksen, så han er en god mand. Inshallah. Thank you. Thank you. Så blev jeg lige hentet på knallert. Han kunne se, at jeg var på vej til at gå tilbage til campsiten, så det var flink af ham, så I kommer lige med på en knallertur. This is the box. Perfect. Yeah. Merci beaucoup. No problem. Wait. Yeah, see you later. See you later. Yeah, half an hour. Inshallah. Oh, inshallah. Hey. Jamen, så er det slut for værkstedet i dag. Jeg kommer igen i morgen tidlig, fordi der er blevet rimelig run på det her værksted. Der kom rigtig mange ind, som kører det her løb, der hedder Budapest Bamako, lavet i Mali, hvor det er sådan et langt løb. Jeg stod lige og snakkede med en af dem, og der er vist lidt over 400 køretøjer, der er med i det løb, som kører på en måned her i januar. De skulle være nede ved målbyen den 9. februar. Så jeg må tilbage på værkstedet i morgen og lige få ordnet de sidste ting. LED-lys foran og nogle frikørselsplader, der skal monteres på bilen. Så det bliver tak for i dag, og her siger jeg bare tak for værkstedet. Godmorgen. Så er jeg på vej over til værkstedet igen hos Eriki Garage. Nu skal vi lige have lavet lidt mere lys foran. En LED-bar, der skal sættes på. Så det er dagens projekt. Så er LED-baren monteret. Den sidder super godt fast, så det er godt arbejde. Så blev vi færdige her på værkstedet. Og her på værkstedet, der slutter vi altid af med lige at vaske bilen. Så det må man sige, det er jo service. Godmorgen. Så er det blevet tid til at flade Zagora. Jeg er lige ude på en lille hurtig morgentur med Nord, inden vi skal videre. Så får I lige at se, hvor Nord og jeg har gået de sidste par dage. Vi skal nemlig ind i de gamle palmelunde, som de kalder dem. Vi er lige stoppet på vejen her til Mahamit, fordi at en, jeg kender fra Tamrat, hun har anbefalet, at vi lige kiggede forbi det her fine keramikværksted. Det skulle være både håndlavet og alt muligt, og jeg tror nok, jeg hørte et eller andet om, at der er et specielt mineral i det her ler her, som skulle gøre det rigtig sundt at drikke de her kopper. Men vi kigger os lige lidt omkring. Det er i hvert fald i friheden på Jules farver. Come here for welcome. Come. Vi skal da nok kunne få noget grønt herinde i hvert fald. For the color and for the color no paint. Mercedes for the pieces no cool and broken. Ah, okay. And the oven. Because this same family is all in the village. Ja, ja. And generation, father son, father son. Ah, ja. Maybe 50th century. Yes, yeah. 15th century. Han forklarer, hvordan han laver det, og ja, det hele. Welcome. Nå, vi kigger lige Welcome, lidt. my friend. Den er makker. Danimark. Oui.
Vi er nødt til at finde et eller andet til friheden på jul. Ved du, hvad de drikker sådan nogle kopper her? Nej, hvad drikker de sådan nogle kopper? Mit bedste bud, det er grønt te. Prøv lige at se nogle fine kopper her. Ja. Nå, hvad siger du? Skal vi lige fordybe os i og se, om vi kan finde noget? Ja. Ej. Nu fik vi ikke optaget, hvad det var for nogle kopper. Vi valgte 4 kopper. Det gik lidt stærkt til sidst. Han var rigtig sød, ham her. Og næste gang så har vi inviteret til både couscous og tagine, og vi kunne bare bo ude ved ham. Og der var ikke nogen smalle steder. Så nu er de pakket godt ind. Vi lægger et lille skriv inde på hjemmesiden omkring det her. Det var virkelig interessant. Godmorgen her fra ørkenen ved Emhamid. Det har været en fantastisk stille og rolig nat herude i ørkenen. Og vi er sådan lige vågnet op med solen og fuldstændig vindstille. Så der er bare helt fredfuldt og stille og roligt. Her i dag har vi planer om, sammen med et par andre franske par, lige at købe teste lidt ude i ørkenen og på forholdsvis hård vej. Så vi er ikke ude i noget med, at vi skal have luft ud af dækkene og sådan noget. Men det kan være, at det kommer lidt senere, mens vi er herude, at vi prøver at komme ud i lidt mere sand og køre og se, hvad vores camper den kan og ikke kan. For lige at få lidt erfaring med at køre i ørkenen og i sandet. Hvad skal der ske her? Vi er lige ved at tage lidt luft ud af dækkene alligevel. Nu sagde jeg, at vi ikke skulle tage luft ud, fordi vi lige skulle teste. Men de kom og sagde, at det var en meget god idé at tage luft ud. Så nu tømmer vi lige lidt luft, en bar på hver dæk, så vi lige bliver lidt fladere. Okay. Og det er sådan en, du gerne vil have på, eller have med, ikke? Jo, både den der, og så skal vi have lavet et eller andet system til vores kompressor, for vi har faktisk en kompressor, som vi kan bruge til luftaffjedring. Ja. Og måske vi kunne sætte noget på, så vi også kan få luft ind i dækkene, når vi kommer herud. Så det er måske et sommerprojekt. Fedt. Og vores søde franske venner, de er i gang med at hjælpe os med det. Det bliver spændende. Og hvis der sidder nogen og undrer sig over, hvorfor man tager lidt luft ud af dækkene, når man skal ud og køre på sand, så er det fordi, at dækkene skal være lidt blødere for at få en lidt større overflade, sådan som man lige skal flyde hen over sandet. Og hvis man har rigtig hårdt dæk og kører det der, så graver dækkene sig bare mere ned i sandet, når man har meget vægt på. Nu prøver vi med en bar på hver dæk, så ser vi, om det er nok. Det kan også godt være, at man skal have mere ud af hvert dæk, hvis man skal ud og køre endnu dybere sand. Men det regner vi ikke med, at I skal i dag. Men det bliver spændende og sjovt at prøve. Ja. Det er første gang, vi skal ud med boksen på sand og et underlag som det. Udover vi har selvfølgelig dem, der har set vores film fra Vestkysten, hvor vi sad godt og grundigt fast. Men ellers er det her vores første tur ud i terræn som det her. Så det bliver spændende og sjovt. Det gør det. Vi kan jo også lige fortælle, at vi er 3 biler afsted. Det er begge wow. Det er begge to franske par. De kan en lille smule engelsk, men de er rigtig, rigtig søde. Så ja, det skal nok blive spændende. Vi skal holde 50 meter mellem hinanden. Gør vi det nu? Ikke helt, nej. Ikke helt. Men det er også fordi, når der kommer sådan nogle sandduner, så er det også lidt med at have lidt fart på, så man kommer sådan lidt hurtigt til at køre op bag ved hinanden. Ja. Så, vi prøver. Der er meget støv i luften. Jeg ved ikke, om det er så godt at vinduet er åbent her. Vi må se. Nej, vi skulle også have sådan nogle tørklæder, kan jeg huske, vi snakkede om. Nå. Vi skal have tørklæder næste gang. Ja, det skal vi. Vi holder lige og venter, fordi vi skal over en ordentlig en der. Når hun er lige ude og... Jeg ved, om det er fordi, at man ikke kan se frem, om der kommer nogen, og man skal have rimelig meget fart på, eller hvad. Og hun er ude.
Det var den første, lidt større sand dunes, vi var over. Det gik godt. Spændende. Jeg synes, det er spændende. Jeg synes ikke, det er spændende. Jo. Jo. Ligesom at køre en stor sandkasse. Ja. Nu har vi lige kørt en times tid herude af det der spor, som vi har fulgt. Så vi har lige fundet et lille sted, lidt væk fra sporet, hvor vi lige kan holde og nyde turen, nyde lidt at drikke, lidt at spise. Så kommer vi tilbage til lejren igen. Nu holder vi lige udenfor. Nu vil vi lige fylde luft i igen på alle køretøjerne. Sådan så vi har det lufttryk, der skal på, når vi kører på lidt mere hård vej igen. Så det ordner vi lige, inden vi kører ind i lejren. Men det har været en fantastisk fin tur. Vi har vel kørt en 2-3 timer eller sådan noget ud. Fået lidt kaffe, som I så, og så tilbage igen. Men det er gået rigtig, rigtig fint. Også i nogle af de der sandduner, der er. Så det her med at i hvert fald have noget luft ude af dækkene, det gør en kæmpe forskel. Så det har været en fornøjelse. Ham, der kører her i Mercedesen, han har kompressoren installeret herinde. Og så har han bare slangen med. Efter en hyggelig dag, må man sige, hvor vi var ude at køre, så har vi faktisk valgt at bestille tajin her på campingpladsen her til aften. Fordi man får simpelthen lov til at sidde lige her. Lige derhen, der skal vi sidde og se solen gå ned. Og se dem tænde bål og tænde lys her, når solen er gået ned. Det bliver ikke ret meget hyggeligere end det. Er du ikke også ved at være sulten? Jeg er ved at være lidt sulten, ja. Du er lidt sulten. Det er hårdt at køre i sand. Det er hårdt, at man koncentrerer så meget, når man kører i sand. Så ja, det er lidt hårdt. Ja. Men så er det fantastisk, at vi kan sidde her. Det er det helt sikkert. Ja. Så bliver der tændt op, så der bliver bål her. Lige mellem bordene, hvor vi skal sidde og spise. Og nu sidder vi lige og nyder det sidste af solen, som er på vej til at gå ned. Derude, hvor vi kørte lidt tidligere i dag. Så kom der tajin på bordet. En kæmpe en. Jeg tror, det er en dele tajin til os. Ja, så blev det til endnu en film fra Marokko. Vi har ikke fortrudt et sekund, vi tog valget og kørte til Marokko i år. Vi oplever glædelige gensyn, men også nye eventyr. Det er fantastisk. Hvis I ikke allerede gør det, så følg endelig med på de sociale medier. Her får I endnu flere oplevelser, viden og glimt fra vores rejse. I næste film, der våger vi os ud på offroad til Akshagaga. Det er en af de helt store sand dunes i Saharas ørken. Og vi gør det helt alene. Vi klarer turen derud og tilbage igen uden problemer. Ja, det må du vente og se i næste film. Så husk at abonnere og ring med klokken, så er du sikker på at komme med på turen. Vi ses!